Hej og velkommen til. Vi vil gerne gennemgå hjemmeopgave 3. Vi vil komme ind på, hvordan vi har gjort for at nå frem til vores resultater. Opgave 1a. Her skal vi bestemme konstanterne a og b, og det kan vi gøre ved hjælp af vores tabeldata. Vi skriver dataene ind i Mabel, og så kan vi benytte os af kommandoen til potensregression til at skabe en funktion ud fra de givne punkter. For så at funktionen er lig mod y, eller d, hvis vi tager udgangspunkt i vores opgave, er lig mod 2,1932 gange x opløftet i 0,27585. Og så kan vi nu aflæse a og b, og a vil så være lig mod 0,27585, og b er lig mod 2,1932. Opgave 1b. Først skal vi bestemme, hvad kraterdiameteren er, hvis faldhøjden er 90 cm. Vi tager vores 90 cm her og indsætter det i vores x her, så den kommer til at se således her ud. Og så får vi så, at d, som er kraterdiameteren, er lige mod 7,59 cm, som står her. Derefter skal vi bestemme faldhøjden, hvis kraterdiameteren er 8,5 cm. Ligeledes indsætter vi 8,5 cm ind, i stedet for d. Derefter skal vi så isolere x, og så får vi så, at x er lige mod 135,78 cm, hvilket er faldhøjden. Opgave 1c. Her skal vi bestemme, hvor stor en procentdel kraterdiameteren øges med procentvis, hvis faldhøjden øges med 50%. Vi kan se her, at faldhøjden øges fra 20 til 30, og det er altså 10 cm. Det er altså allerede 50% af de 20 cm her. Ligeledes kan vi også gøre det samme med kraterdiameteren her. Når den øges fra 5 cm til 5,6 cm, hvilket vil sige, at den er øget med 0,6 cm, så kan vi så regne ud, at 0,6 divideret med 5 cm gange 100, det vil så give 12, hvilket er de 12% den er steget med. Nu kommer vi til opgave 2a. Her skal vi bestemme, hvad vinkel B er, samt omkredsen til trekant ABC. Vi starter med at bruge ligningen til arealet af en vilkårlig trekant her. Vi indsætter de kendte ind, og så kan vi så regne ud ved at isolere B, at vinkel B er lige med 28,44 grader. Og så nu til omkredsen. Vi kender allerede A og C, eller lille a og c. Nu skal vi også kende lille b. Og det kan vi gøre ved at benytte os af kosinusrelationen. Så vi indsætter vores to andre sider ind, og vores vinkel ind. Og så får vi, at lille b er lige med 3,34 grader. Nu har vi så alle tre sider, og nu kan vi så lægge alle de tre sider sammen her. Og så får vi så, at omkredsen for trekanten er 16,34 grader. Her har vi opgave 3, hvor at der er en del af et hus, der er indtegnet i et tredimensionelt koordinatsystem, hvor at man kan se en række punkter, hvor 4 af punkterne er noteret A, B, C og D. I opgave A så skal der bestemmes en ligning for planen, som indeholder tagfladen A, B, C, D. Planens ligning er givet ud her. Jeg starter med at definere to vektorer, vektor A og vektor B, ud fra punkt A og B. Så vil jeg gerne lave en vektor AB her, og det gør jeg ved at trække vektor B fra med vektor A, så jeg så får vektor AB her. Samme fremgangsmåde benytter jeg mig af til at finde vektor AD, hvor at jeg trækker vektor D fra med vektor A. Med de her to vektorer, jamen så tager jeg så krydsproduktet for at finde normalvektoren, og så får jeg så en normalvektor her. Så er det så her, jeg kan benytte mig af planens ligning, hvor jeg indsætter normalvektorens koordinater på A, B og C. På x0, y0 og z0's plads, jamen så indsætter jeg vektor E's koordinater. Når jeg så udregner det i Mabel, jamen så får jeg så planens ligning til at være det her. I B'eren der skal jeg bestemme den stumpe vinkel mellem de to tagflader ABCD og BCGH. Jeg får oplyst, at BCGH ligger i planen beta, som er givet ud her,
Og ud fra plan beta, jamen, så finder jeg så normalvektorens koordinater, som er ude foran x, y og z's plads. Jeg benytter mig af den her formel til at finde den stumme vinkel, og jeg indsætter koordinater fra plan alfa og plan beta. Når jeg udregner det, så får jeg så vinklen i radianer, og vinklen i radianer laver jeg om til grader ved at dividere med pi og gange med 180. Og jeg har så bestemt den stumme vinkel til at være 95,08 grader. I opgave 4, der kan vi se en funktion f i et koordinatsystem, som er givet ved fx lig med 1 minus x i anden. I A'eren, der skal vi redegøre for, at arealet af trekant OBQ er udtrykt ved x, som er givet ved tx lig med en halv, parentes x minus x i tredje. Og samtidig så skal vi også gøre rede for, at omkredsen af trekant OBQ er udtrykt ved x, som er givet ved dx lig med minus x i anden plus x plus 1 plus kvadratroden af x i fjerde minus x i anden plus 1. Jeg starter med arealet, og arealet for en trekant er givet ved en halv gange grundlinjen gange højden. Vi kan se på vores trekant her, at grundlinjen den er givet ved x, og højden den er givet ved funktionen x, som er givet ved 1 minus x i anden. De værdier dem kan jeg så indsætte i formlen for arealet af den her retvinklede trekant. Og med det, der får jeg så det her resultat. Og ved at se på udtrykket, der allerede er givet ved opgaven, så kan man sætte lighedstegn mellem mit resultat og udtrykket, som er givet ved opgaven. Fordi vi kan se her, at en halv gang x, parentes 1 minus x i anden, er det samme som en halv gange parentes x minus x i tredje, fordi når vi ganger x gang 1, så giver det x. Når vi ganger x med minus x i anden, jamen så giver det minus x i tredje. Jeg vil så gå videre til omkredsen, og omkredsen for en trekant, den er givet ved omkredsen er lig med a plus b plus c. Jeg kender allerede nogle af værdierne for de her tre størrelser. A, den er givet ved x, og b, den er givet ved 1 minus x i anden. For at finde c, så vil jeg benytte mig af Pythagoras til at finde længden af OP. Så det gør jeg her, og så simplifierer jeg det for at få et udtryk. Nu har jeg så alle tre udtryk for A, B og C, så derfor kan jeg så udregne omkredsen ud fra de værdier, som så giver x minus x i anden plus 1 plus kvadratrod x i 4 minus x i anden plus 1. Og det er så et andet udtryk for det udtryk, som er givet i opgaven, fordi vi kan se her, at det egentlig bare er x og minus x i anden, som har byttet plads. I B'eren, der skal jeg bestemme værdien af x, som vil give den maksimale værdi for arealet af vores retvinklede trekant OBQ. Samtidig så skal jeg også undersøge, om denne værdi af x også vil give den maksimale værdi for omkredsen af vores trekant. Jeg vil tage udgangspunkt i vores areal for vores trekant OBQ, som er givet ved en halv gange parentes x minus x i tredje. Jeg starter med at se på intervallet mellem 0 og 1 for at finde definitionsmængden. Det gør jeg ved at plotte vores værdi for arealet, for så at kunne se en maksimumværdi for vores kurve. Jeg differentierer så vores udtryk for arealet med henhold til grafen for at finde maksimum og minimumsværdierne. Ud fra vores kurve, jamen, så kan jeg så vurdere, at tallet 1/3 gange kvadratrod 3 må være vores maksimumsværdi, for at den er positiv.
Denne x-værdi for det maksimale areal findes så ved at indsætte værdien for vores maksimum ind i udtrykket for vores areal inde på x's plads. Så får jeg så det her svar, hvor at arealet så er lig med 0,19. Jeg undersøger så videre, om denne maksimale værdi, jeg har fundet for x, også gør sig gældende for den maksimale værdi for vores omkreds. Det gør jeg ved at indsætte x-værdien i vores omkreds. Resultatet får jeg så til at være, omkredsen er lig med 2,13. Ved at plotte vores værdi for omkredsen, jamen så kan jeg så finde maksimum for omkredsen, som vil ligge heroppe. Jeg benytter mig så af samme metode som før med arealet, hvor at jeg så differentierer omkredsen med x, hvor jeg så får et resultat, som er x lig med 0,36. Jeg har så fundet frem til, at den maksimale værdi for arealet er 0,58, og den maksimale værdi for omkredsen, den er 0,36.